No. Jamen, hej Lotte. Hej. Hvilken indsats har I gjort for at styrke beboernes livskvalitet her? Jeg synes, vi forsøger i samråd med beboerne, altså, som vi har skiftevis. Det er en aflastning, det her. Ja. Og finde ud af, hvad interessen er. Lidt forskellige, og lave nogle indkøb og nogle muligheder, gøre det muligt for dem, at der er stor plads til alle og alles interesse. Så godt, men de bliver meget hørt selv også. Så er det meget i samarbejde med beboeren her? Det er det, ja. Ja, okay. Hvilke konkrete muligheder har jeres beboere for at få mere medbestemmelse? Men den mulighed har de, fordi vi lydhører over for dem. Det er vigtigt for os, at det er deres aflastning. Der danner rammerne her. Rammerne er dannet ud fra deres behov. Ja. Ikke, Karoline? Sådan. Hvilken betydning har en god relation til jeres beboere i hverdagen? Den er utrolig afgørende. Den er utrolig afgørende, at der er mange af dem er jo også børn, ikke? Beboerne, vi kalder dem beboerne. Føler sig trygge, har tillid til en, og det gør de kender stedet, og de kender hinanden. Ikke mindst, så har vi en vidunderlig assistent heroppe, der hedder Karoline. Og hende er de rigtig, rigtig glade for alle sammen. Ja. Karoline er rigtig god til at assistere med forskellige ting. Karoline, hvad er du god til? Kan du prøve at bruge din... Hvad? Kom lige ind og fortæl, hvad du er god til sådan noget musik. Fortæl det. Vi kan se, hvad Hvad kan du hjælpe med, hvis vi har Mathilde for eksempel? Hvad kan du hjælpe med Mathilde? Jeg har da også set Karoline sidde og æde dem og være med dem, når de spiser, og der er mange ting, hun kan. Hvorfor siger den ikke noget? Undskyld, jeg lige afbryder. Det gør ikke noget. Ham, jeg kan skismække se uden dem her. Aktivitet. Godt. Så, Karoline, hvad er det så, vi kan gøre? Hvad kan vi gøre? Hvad kan vi lave med dem? Spilleleg. God idé. Ja, du tror ikke på det. Uno. Nå ja. Og du vandt altid i sin tid. Hey. Du elsker at spille Uno, eller? Ja. Jamen, hvornår er det svært ikke at udøve magtanvendelse i hverdagen? Eller udøver I magtanvendelse, både fysisk eller psykisk, tænker jeg? Nej, jeg føler ikke, vi gør det heroppe med os, fordi jeg synes ikke, at det er en institution, hvor vi har voldsomme, voldelige, skadelige personer, som man måske kan blive lidt bange for. Jeg synes, det er motivationen, ikke? Og sådan noget. Altså, man kan jo godt have sådan noget, hvor man siger, jeg gider altså ikke i bad i dag. For eksempel. Hvad gør vi så? Så siger vi, okay, men hvad gør vi så? Skal vi så gå rundt og det, eller er det så fordi vi måske skal finde en eller anden, som man gerne vil have et bad sammen med? Ja, okay. Det kunne være. Det er en god mulighed, ja. Kunne det være, at det ville være sådan noget, der sker? Ja. Så vil det ikke være så slemt at gå i bad. Nej. Det er meget personbaseret. Ja. Hvilke konkrete hjælpemidler gør så en forskel for beboerens autonomi, altså selvbestemmelse? Altså, hvilke nogle ting har de, som gør en forskel for dem? Karoline, hvad har du, der gør en stor forskel for dig? Hvis du nu sad i en manuel kørestol, hvad så? Gider du ikke godt bruge din tavle?
Svar. Glemte du det lige. Brug den så, fordi du bliver jo optaget, at man skal jo høre en stemme. Hvad gør det? Gør det for dig? Gå ud. Nej. Hvad? Hvad sagde du? Sig det lige igen. Gå ud. Ja, hvis du går, ja. Og hvad bruger du i stedet for manuel kørsel? Og ikke gå. Hvad er det så, du bruger? Har du den her stol? Er det ikke rigtigt? Du er rigtig glad for din stol her. Du kan køre frit i. Elstol, Karoline. Har du elstol derinde? Telefon og sms. Ja, Har du også her? Ja, rigtig god. det har du også. Det bruger du også meget, ikke også? Elektrisk kørestol. Der var den. Perfekt. Godt, Karoline. Jamen, Det var bare nogle ting. ja. Og Vi der er har jo en rigtig masse. mange. Vi har jo teknologirum. Ikke, Karoline? Jo. Hvad? Jamen, bare tryk. Kørestol. Ja, og kørestol, det har vi også kommet rundt. Den her er rigtig god, og den her, hvad er det nu, den hedder? Ja. Den gør, at du kan snakke. Ej, hvad hedder den? Har du ikke det herinde på den? Walltalk. Og der er også på den her iPad har vi også taleplader. Programmer, som det her, jeg ved ikke om du vil, har du måske tage et billede af eller sådan noget? Der. Gør det. Super. Jamen, tak for det, Lotte og Karoline. Det var super godt. Så kom der, ja, sådan, Lotte.